Hej og velkommen herinde på Wicked Mantis. Husk at like og subscribe, så I kan blive del af Wicked Mantis Crew. Denne gang skal vi åbne 2. december lov og skarpe. Og som I ved, så skal vi i gang med Minions. Og den åbner vi, og det går i gang med nu. Jeg lægger lige som lige ved siden af den anden. De ligger faktisk lige op ad hinanden, faktisk. Den er svær at få ud. Ja. Og det er en nissemand. Og en anden... som man kan se. Minion. Jeg kender ikke alle de der navne, de har. Så skal vi i gang med pakkejagten. Du kan vinde op til 2. Million kroner. Og den er lige den her. Og den står også lige her. Og nu åbner vi med det samme. Yes. Og det er en gul pakke med rød sløjf. Og her står der faktisk Apollo. Husk at købe de 2 andre kvik skarpe lodder, julekalender og den store julekalender. Jeg har julekalenderen, den er bag ved mig, men den store, det behøver jeg nok ikke. Så vi skal i gang med at skrabe her. Og kan vi så... Ja, jeg skal nok huske lyset. Og jeg skal lige være forsigtig, fordi vi har stearinlys tændt. Så jeg ikke rykker med bordet, så der kommer strin over de små nissemænd, der er på dem. Det klæder dem ikke. Og det jeg kan se, jeg har fået, det er en pakke. Ja, og så noget ved siden af, der står nogle med penge og lidt af hver. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Det står sådan nogle 10.000 minus. Og så 50.000 minus. Jeg ved ikke, om det handler om, hvis der står en, hvor der står ikke med minus på. Så betyder, at man får de penge, eller et eller andet, jeg aner det ikke. Men det sætter jeg mig ind i. Jeg skal ned, alligevel ned med, til i butikken. Og som jeg har vundet alligevel. Og det var en pakke. Og 2 millioner på en pakke. Er det rigtigt? Hold nu op, ja. Det var den første. Og så den næste har vi så den normale julekalender. Og den er blevet skrampet på. Det er et uheld. Det kan ske. Det er stjernen, der har åbnet den. Så det er sødt af hende, så jeg er fri for at bøvle selv med det. Og det blev til en julemand. Og så har jeg uden... Det er på 50.000 kroner. Og hvis I også vil se bagpå. Sådan. Ja. Mange tak, Stjerne. Det er sødt, du ville lave mit arbejde for mig. Og så er det lakridskugle fra Norti, Kolding. Danmark. Og sidst der fandt, kunne jeg ikke finde, hvor, hvad det hedder og hvad det smagte af. Men det sidder på låget. Og det... Ej, jeg har lidt over. Det er fantastisk, og og den er lige her, hvis I kan se det. Nu åbner vi. Hvor lækkert. Så åbner jeg her. Det er sådan nogle 2 kanokkekugler. Ikke, de er lyserøde. Og så læser jeg lige, hvad der er med smag på. 2. december. Hindbær, hold da op. Lakrids overtrukket med hvid chokolade og hindbærpulver. Mmm, lækker. Mmm, jeg tænker på flødeboller faktisk. Jeg tænker på, det smager faktisk ligesom
flødebolle, når man nok kan få den med med hindbærsmag, eller hindbær overtrukket med hindbær, de der flødeboller, det smager godt. Men det her med det kriskugler, kan jeg godt lide. Jeg håber, at der kommer ind med kaffe. Jeg elsker kaffe. Så, det var det. Så vil jeg sige tak, fordi I så den her 2. december julekalender. Og I må have en rigtig god dag. Og glæder jer til Tinka og den anden julekalender på DR1. Og alle de andre ting. Og vi ses til Weekend Mendes. Hej hej. We'll be right back.